Ikke nu, først. Nu! Jeg skal også lige, du skal også lige følge mig. Han er grim. Hop af. Han tør ikke, mand. Og så hold pause. Og vi holder lige en reklamepause for nogle andre små børn, der vil prøve. Og han går op med den. Han kan løbe. Det er utroligt, men han kan løbe. Jeg kaster i hovedet. Kom så. Ej, det var... Mig nu. Hold lige pause. Og så Daniel i en bøsse. Åh! Han er kom. Gør du sige pickle? Det er min vandpickle. Jackass, well, fucker. Kom så, Kasper. Sidste gang. Nej. Jeg har den i hånden, mens jeg filmer. I got this phone in my hand while I'm filming. Yeah. Okay, let's go. Good game. Good luck, have fun. Kasper, klar? Oh my god. Wait!